Indad. Her, Bjarne. Indad. Og ud af. Her. Og her. Heroppe begynder vi dybt, så skal helt ud til din fisk. Jeg kan godt bære det. Den er helt frisk, den der. Den er helt frisk, den. Ej, du ser fandme i skoen. Den er lige nede under. Ja, Hvis grenen den knækker. ja. Det længere ud, Bjarne, helt klart. Løb! Kom her bagefter. Den brækker, mand. Det er 100% varsomhed. Woo! Sådan, Bjarne. Du skal ikke lige komme herind. Spring. Hvad laver du, Nicky? Jeg kan ikke filme en skid, fordi vi skal herind. Jeg skal derud. Du kan ikke komme derud, den knækker, når du sætter af, Frank. Nej, den gør ikke, Frank. Det er helt sikkert. God stil, Frank. Kom nu, Jørgen. Jeg troede sgu, du kunne holde. Hallo, Batman, hvad laver du? Så pisser Karsten. Hvad er det, I laver, I to? Vi er bare ved at rykke lidt rundt, ikke? Kan jeg ikke komme lidt ud? Jamen, så driver vi bare. Jamen, jeg skal filme dem. Nej. Ja, der kommer på! Jeg kommer ud. Det var ikke flad nok. Hvad for en din, eller hvad? Frank. Overhovedet ikke. Bare rolig, pisten, det er fløden videre. Har jeg fået det skrald, tror du? Nej, ikke så. Det er ikke noget. Det er ikke noget. Nej, hvad laver du med Der går noget af den kunstforhøjning, eller hvad? Ja, det kunne da være hyggeligt. Hov, vi kan komme på slev. Er vi kommet Slev? slet? Ja, ja. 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 Ja, så kom der! Så er det